Kasper Fisker, oven på en 4-0 sejr mod OB, er der så masser af selvtillid i truppen til kampen mod Esbjerg? Der er i hvert fald mere selvtillid, end der har været i lang tid. Men ja, det er der selvfølgelig. Men vi er også godt klar over, at vi har haft et rigtig, rigtig dårligt efterår, eller forår. Så vi vil selvfølgelig gerne bygge noget mere på og slutte rigtig, rigtig godt af. Er man lettet nu, hvor man ved, at det ikke bliver til nedrykningskamp? Ja, for at være ærlig, så er vi rigtig, rigtig lettet. Vi var selvfølgelig nervøse og bange. Altså et eller andet sted var vi også bange for at komme med i det her nedrykningsspil, fordi det var noget, vi slet ikke havde lyst til at skulle udsætte klubben for, og fansene og os selv. Så det er vi selvfølgelig glade for. Så nu handler det om at kigge fremad og vinde så mange kampe som muligt, og få bygget noget selvtillid ind i holdet til næste år også. Nu kan man så sige, at der er en kamp mod Esbjerg, som allerede er sikker på at skal ned i nedrykningskampene. Vi er sikre på, at vi ikke skal derned. Hvorfor skal man så komme på stadion og se en kamp fredag aften? Jamen fordi det er fredag aften, forhåbentlig godt vejr, og så lover vi, at vi nok skal give dem gas, selvom der ikke er så meget at spille for. Fordi at vi vil rigtig, rigtig gerne bygge noget selvtillid i det her hold, og bygge noget... Vi gider ikke at være et taberhold, vi vil gerne have vinde kampe, ligesom vi gjorde førhen. Og det er det, vi skal bygge op, og det gør vi allerede igen på fredag. Så der bliver masser af god fodbold, det lover vi. Og man vil jo også gerne i Europa, og der er jo den der plads, der ligger derude forude. Går vi ikke efter den? Jo, selvfølgelig. Altså først og fremmest går vi efter at blive det bedste hold af de nederste 8 hold. Så det vil sige, at vi skal være det hold med flest point. Og hvis det lykkes, jamen, så går vi selvfølgelig efter den her Europa-plads. Det skal vi gøre, og så kan vi på den måde redde lidt af sæsonen. Fordi det var selvfølgelig skuffende, at vi ikke kom i top 6, men nu må vi kigge fremad, og det er det, vi skal gøre nu.